Hej sam, og velkommen til den her video. I dag der skal mig og min far spille sådan noget Ramachan-spil. Ramachan! På den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanneville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Ja, det er nemlig rigtigt. Vi spiller Ramachan-spillet. Og Sofia, du er nok lige nødt til at fortælle mig om reglerne, fordi det kan jeg simpelthen ikke huske. Yes, okay. Fordi jeg har jo jeg har prøvet at spille det før. Ja. Det er Ramachan-spillet, det her. Okay. I kender det måske. Der er noget, som jeg ikke vidste, som Holly lige fortæller mig. Det er altså også lang tid siden, jeg har spillet det. Inden jeg spillede med Holly. Okay. Du har de her tre farver her. Tre farver, yes. Ja, så når du har... Du har gul. Ja. Jeg har blå. Ja, det var bare lige sådan, jeg valgte. Ja. Og så har vi den her plade her. Ja, pladen. Ja. Så skal man trække med lukket øjne tre kort op. Ja. Du må ikke se i starten, hvad det er, så du skal vente den sådan der. Okay. Og så hvis du gør ikke, så bare lige sådan kigge sådan. Men så må du ikke kigge på pladen endnu. Okay. Så når vi siger 3, 2, 1 nu, ja, så vender vi dem op. Så nu har du for eksempel lige valgt... Den der, ikke? Det er Kaj og Andrea. Og den er jo lige der, ikke? Og den er så sætter man brikken på, når du har fundet den. Ja. Så har du fundet alle tre brikker, så har du vundet. Ikke det hele, men sådan, så spiller man sådan nogle flere runder og sådan noget. Okay. Nå, vi ser, hvordan det kommer til at køre. Jeg har ikke helt forstået det endnu, men... Nej, okay. Ja, lad os bare køre på. Vi skal bare lige prøve en runde for sjov. Jo, vi laver en prøverunde. Hvordan starter du så, eller hvad? Ja, så jeg skal sådan lukke mit øjne, og så tager jeg tre. Okay. En, to... Og det er så dine brikker, dem der. Det gælder om, du skal finde de brikker der. Jamen ja. Og så tager du... Og lukker øjnene. Yes. Jeg lukker øjnene. Og så tager du tre. Jeg har taget tre. Der er tre her. Der er tre her. Og så husker jeg vente. Der var fire. Så husker jeg vente dem til den rigtige side. Altså... Så det ligger sådan her. Okay, det gør jeg. Sådan der. Og så ser vi tre, to, en nu. Så skal vi så vender vi dem op. Okay. Okay, så den der. Ej, det var meget sjovt. Der var Kaj og Andrea igen. En hat. Hvad har vi her? Vi har... Hvor er min hat? Det er Anna Lotte, og så er der... Færdig! Så er jeg vandet. Hvad? Jeg er vandet. Var det det? Er vi færdige nu? Jeg har jo ikke engang kommet i gang. Ja, det du skal skynde dig. Nå. Det er sådan et hurtigt spil. Det er sådan et hurtigt spil? Jeg sagde til dig, at den der har fundet alle tre brikker, har vundet. Hold da op, det var da virkelig et hurtigt spil. Det er derfor, du spiller flere runder, fordi... Er du sikker på, at du ikke snyder, Sofia, og laver dine egne regler? Fordi sådan husker jeg det. Jeg husker det lidt som et huskespil. Altså, men, det er vi spillet, ikke? Ja. Det var, hvor man trækkede en brik op, så skal man pege på den. Ja. Men det skal du ikke sige til mig, det er Holly, der fortæller mig de her regler. Nå, okay. Nå, kan jeg vide, om der ikke står nogle regler på selve spillet? Nå, det må vi lige prøve at undersøge. Så lægger vi dem ned igen. Nå, vi har lige fundet ud af, at det kan faktisk spilles på flere forskellige måder. Man kan spille det på tre forskellige måder, står der. Og det her, det er altså en af måderne. Og jeg tænker, at vi er nok lige nødt til at prøve en gang til, Sofia, fordi det gik virkelig, virkelig stærkt, det der. Nå, jeg starter. Du starter. Ja, og nu må du ikke snudkigge. Så nu vælger Sofia tre brikker. De ligger der, og hun har ikke kigget på dem, tror jeg. Nej. Jeg synes faktisk, det er svært, når du tager brikkerne, og så... Og skulle lægge dem med siden opad, fordi man kan jo ikke helt... Den anden kan jo hjælpe. Åh ja. Fordi... Sådan der, og sådan der. Og far, altså mig og Holly, vi plejer med at spille sådan nogle regler. Det er ikke med i det, men det plejer vi bare. Så når man vender den om, så må man lige sige stop, fordi det kan være, at du har fået den samme. Kan vi få den samme brik? Nej, ikke os to, men hvis du har fået den, så du faktisk havde sidste runde. Og så skal du tage en ny brik. Okay, ved du hvad, jeg er lige nødt til at kigge på, der er jo sindssygt mange symboler på den plade her, og du har jo spillet det 1000 gange, så du ved lige præcis, hvor det er. Og jeg ved altså, at jeg gik, fordi jeg keder mig. Ej, altså. Men jeg har ikke kigget på alle brikkerne jo, jeg har trækket en op. Okay. Yes, okay. Men, skal vi prøve, eller? Ja, 3, 2, 1. Okay, vi prøver det her. Stop! Så jeg må vel også lige vende minden, ikke? Ja, og så må du ikke kigge på pladen. Hov, to af dem havde jeg før, men jeg nåede ikke engang at finde ud af, hvor de var henne. Nå, hvad så? Ja, så må du ikke kigge på pladen, mens jeg finder den. Så du må ikke prøve at finde den endnu. Nå, havde du den samme? Ja, jeg har to af de samme. Jeg har også to af de samme. Ja, så skulle du tage fra bunden. Men nåede du overhovedet at finde dem? Så skal nej, du ikke. Nej, jeg nåede overhovedet ikke at finde dem. Det er jeg. Jeg sad og kiggede på dem, og så var du færdig. Den her, jeg viste. Hvad var det? Det var den der, Ja.
Okay, og jeg kigger ikke på pladen. Godt. Jeg kigger heller ikke. Har du, du har tre, som du ikke havde før. Okay. Yes. Nå, men det her, det er simpelthen dem, jeg skal finde. Nej, vil du ikke? Nej, okay. Okay. 3. 3, 2, 1, nu. Jeg bliver stresset. Jeg bliver også stresset, jeg bliver stresset. Der. Har du allerede fundet en? Ja. Jeg har fundet to. Nej, du er så hurtig, mand. Skøn dig nu, du skal lære. Skøn dig nu, ja, ja. Hvad laver du? Hvorfor tager du den? Du skal tage den i cirkel. Ja, okay. Jamen, det er fordi, jeg har ikke lært spillet at kende endnu. Ja. Den der, den der. Ej, okay. Den har jeg fundet. Og hvad har vi mere? Ham med cykelhjelmen der. Han er... Nej, det er ikke ham. Nej, det er ikke ham. Ham med cykelhjelmen. Åh, nej, jeg har aldrig set det. Der. Ej, okay. Hvor mange mangler du? Og jeg mangler en. Ej, jeg kan ikke finde den der, som jeg mangler. Og hvor kan hun være? Måske vinder jeg, måske vinder jeg. Ej, skynd dig nu, skynd dig nu. Vi skal finde Anna og Lotte. Anna og Lotte... der. Nej. Ja, jeg vandt. Okay, ved du hvor min var? Det var hende, som hende der. Det var den, var det ikke? Jo, det var det. Så, det var det. Se, det var mine var. Tre her. Ved du hvor min var? Den kunne jeg ikke finde. Det er Motormille. Ja, men den kunne jeg ikke lige finde. Motormille, kan vi finde Motormille? Fordi den kunne jeg ikke lige finde. Kan vi finde hende her? Motormille. Hun er der, men det er jo ikke den, vel? Nej. Der. Ej, okay. Hvad synes der var den. Lige over for mig. Ja. Og så lægger vi brikkerne ned igen. Ja. Og tager alle dine runde cirkler. Ja. Tilbage. Okay, og ned med brikkerne. Og så starter vi sidste omgang så. Ej, kun. Sidste omgang. Ja. Så, Sofia, så er det den sidste afgørende. Du vandt første runde. Eller det vil sige, det var prøverunden, du vandt. Og... Åh, oh, nej, jeg må ikke kigge. Åh, åh. 3. Åh, vende. Okay, så nu skal vi vende de her brikker. 3, 2, 1, nu. Okay, og... sådan der. Nej, vent, stop. Stop. Jeg har haft den ene før. Så kigger vi den der. Så den skal jeg skifte ud. Sådan der, jeg tager en til. Har du taget en? Ja. 3, 2, 1, go. Det var Bamse der. Bamse. Ej, du er så hurtig. Der. Det var Bamse, den er fundet der. Og den her, den er heroppe. Du kan også ikke se. Den er der. Du kan også ikke se. Fanden, jeg er færdig. Ej. Der. Den var også der. Nå, men jeg... Hvad du gjorde først? Åh, det var en hurtig runde, det her, hva'? Ja. Ej, det var sjovt, Sofia. Skal vi ikke prøve en enkelt runde, hvor vi tager sådan en anden måde, hvor vi tager en, så vent der finder den først. Det kan godt være, men så gør vi det efter den her video, skal jeg? Okay. Så tak fordi I så med på den her video. Måske kender I Ramasjang, måske har I spillet det selv. Jeg har spillet det som sagt på en anden måde, og det har Sofia også, men vi kan ikke helt huske, hvordan det er, vi spillede det. Men det kan I jo skrive ned i kommentarerne, hvis I ved, hvordan man ellers spiller det. Men tak fordi I så med. Hej hej! Hej hej!